Thisted FC er i gang med at sende et vist signal til omgivelserne. Et signal om, at de ikke har tænkt sig at forlade toppen af 2. division lige forløbig. Lørdag var holdet fra Thy det første til at give Næstved deres første nederlag i sæsonen på 2 mål af henholdsvis Yao Daidonne og anfører Asger Bust. Og afsted gik de i første halvleg, hvor Thisted først viste, at de var på jagt efter 3 point. Og derefter så måtte Andreas Rohauge gribe ind. 2 Thisted-forsøg mere skulle der til. Bustamante afslutter i 2 omgange, og den nytilkomne spiller har allerede vist fine kvaliteter. Mengelakker med frisparker, og denne gang går bolden i kassen ved Yao Daidonne. En spritfarlig angriber, som er frygtet af de fleste forsvarsspillere. Inden pausen er Næstved tæt på at udligne. Jo, ingenting var bestemt afgjort i den her fodboldkamp. I anden halvleg er Andreas Rohauge igen godt placeret, men kan ikke forhindre, at gæsterne får udligningen, og kampen er igen åben. Ahmed Hassan laver trullerier og sparker bolden ind. Og det er ikke langt fra, at Næstved igen sætter sig selv på måltavlen, men et fremragende og kynisk Thisted-hold holder skansen og leverer selv afslutninger. Næstved er pivgode, og de spiller virkelig godt. Men jeg synes, vi får rigtig godt lukket ned for det, som de er sådan helt ekstraordinære til, ekstraordinære gode til. Og så synes jeg jo selv, så er vi jo mega kyniske i dag. Og det er jo noget, det som Næstved også har været helt fantastisk, virkelig at eksekvere, når muligheden har været der. Og når man er kynisk nok, så sker det her. Hjørnespark til Thisted og Asger Busk får sat det vigtige punktum, som gør, at Thisted blev det første hold, der besejrede Næstved i denne sæson. De blåstribede er på tredjepladsen kun 2 point efter Næstved, der fortsat ligger nummer 1 i 2. division. Indsatsen var egentlig godkendt, men kvaliteten i vores spil var ikke ret god i dag. Så må man sige, vi ramte. Der var rigtig mange af mine spillere, som ikke ramte det niveau, som vi er vant til. Og så er det svært mod så godt et hold som Thisted.